Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg ikke altid de senere år har været enig med det parti, jeg har været medlem af i hele mit voksne liv. Der har været lyspunkter, og et af de større lyspunkter, det er, at jeg for et par år siden fik øje på et afgjort talent, nemlig Peter Hummelgaard. Jeg har fulgt ham siden, og jeg har sagt til mig selv, at den mand, han kan udvikle sig til at blive en ny tids Anker Jørgensen. Hvorfor? Fordi han har begge ben på jorden. Fordi han sætter sig ind i tingene. Fordi han har visioner om det samfund, vi gerne skulle udvikle. Og fordi han er tillidsfuld. Man stoler på ham. Han er sympatisk. Og derfor sætter jeg stor lid til, at han nu ved det kommende valg er at finde i Folketinget.